Så Eko og Ringe, lad os spise. Spis copper toast. Spiller bare må lige vælge en. Det er mig, tærsker larmer rimelig meget. Må lige vælge en anden. Nemt skal jeg optage video. Den her larmer ikke så meget kartoffelhøsteren. Klokken er 1:30. 32 grader varmt i min stue igen. Og så bliver det ved med at være de næste 2 måneder. Så man vil så vente til, det er bare sådan. Så skal man have en aircondition og sådan. Hvis det skal ned på 21 grader eller sådan. Så. Men det kan garanteret have en halv time. Det kan garanteret ikke fanden, om det var som Netto, der havde sådan en kop og toast. Så. Nu spiser han bare nu, jeg gider ikke at vente med nu. Det er bare sådan lidt hygge mig. Jeg har taget medisterpølser op til lørdag og søndag. Der er brun sovs. Så jeg spiser garanteret mega varme. Så skal vi have den der ud. Den her ud her. Jeg står og køler lidt ned. Men min YouTube-penge kom i går, eller i dag. Morgen, så det er super godt det. Men de der 6.000 kroner varmesæk, de kommer aldrig. Så skal jeg så bruge dem. Jeg skulle have brugt 4.000 kroner. Jeg skulle have brugt 4.000 af den varmesæk til min gamle mor, der mangler noget vigtigt. Så det kan jeg jo ikke. Jeg kan aldrig få mig op i. Jeg kan ikke på de der stikmutter. Jeg må tage lige at gøre det en anden dag. Skal spise nu. Nej, hvis nu finder den tilbage. Der var den. Jeg kan ikke se noget der. Så det koster så 7 kroner stykket. Sådan nogle copper toast, men det er så de der Pariser toast, der smager bedst, synes jeg. De der, det er bare sådan nogle pizza toast, de smager som billig spejepøls med tomatketchup. Så. Yes, det har jeg faktisk givet 100 kroner for det der. De der filer der. Men noget andet gammel defekt legetøj gav 100 kroner for det. Sådan en der også. Jeg har smidt det ud, en gang. Så gik jeg ned og hentede det. Så. Nej, det må bare være fint svært og varmt og sådan. Og holde mig til min egen plan. Min egen plan er jo at få betalt min regning om, og jeg er på mandag om en uge. Det er sådan lidt tynd hakkebøf. Der står tomatsnask. Det er det samme snask ligesom det der. Pizza toaster, så bare en skive spejepølse i og så. Jeg er helt kold inde i. Men der er noget, der er færdigt. Det er ikke sådan noget, det er råt burger, råt kød, der skal stege, så.
iskold ind i. Skal det være, skal være med sådan en halv time eller så? Og alt det andet, jeg ved ikke, hvad der er for noget. Smager udmærket.